Og så er det blevet tid til denne uges gadgetnyheder. Vi har endnu en gang fået Nikolaj Sonne fra Soren Ding på DR2 i studiet. Nikolaj, velkommen til dig. Tak skal du have. For et par uger siden, der talte vi om det der med at have fjernsyn, fladskærme hjemme, der kunne vise ting i HD720 eller 1080 og alt det her, og hvordan man fik øh, lækre film op på dem. Ja. Men man kan også lave sit eget materiale i HD med en masse af de kameraer, der er på gaden efterhånden. Jeg købte for et års tid siden et, som jeg hiver ud af tasken her, som øh, er et lille kompakt stillbilledekamera, der også kan lave video øh, ovenikøbet i 720p HD. Og du sidder der, Nikolaj, med et par forskellige videokameraer i ja. forskellige modeller, altså små håndholdte videokameraer, yes. camcorders, øh, som også kan optage i HD. Jeg har ikke været helt fjollet med billedkvaliteten af mit, øh, mine videosekvenser, selvom de er optaget i 720. Hvad er det, man skal være opmærksom på? Det, der er typisk, når du har sådan nogle, man kan sige, øh, lidt... Altså, når, når det er sådan i kamera, så skal du typisk bruge rigtig, rigtig meget lys for, at det bliver pænt. Øhm, og så er der, man kan sige, de kompaktkameraer, som jeg har prøvet, der kan optage i HD, de, øhm, de glemmer lyden simpelthen. Øhm, udmærket billedkvalitet, men lyden er forfærdelig, og det er i virkeligheden ret ærgerligt, og man skulle næsten tro, det var med vilje, fordi de samme producerer jo også HD-kameraer til, man kan sige, som er født som videokameraer. Så det kan lade sig gøre. Det kan sagtens altså gøre. Ja. De kameraer, du sidder med der, nu kan man jo ikke se det, hvis Nej. man, hvis man hører det her i radioen, men det ene er sådan en lille flat et, der i virkeligheden er sådan en mobiltelefonstørrelse, ja. og alligevel kan optage i HD. Er det godt nok? Er det sådan en god HD også? Øh, jeg er umiddelbart meget, meget imponeret, det er et fra Kodak, der hedder ZX1, og det er sådan et øh, pej-og-sky-kamera, lidt af dem, som Creative også har lavet, og jeg tror, hvad hedder de, Vado eller noget? Flip. flip, flip har, har lavet nogen, nogen også. Med. Så det er sådan et øh, ultra, ultra simpelt kamera, det kan virkelig ingenting. Altså helt bogstaveligt talt ingenting. Der er en knap, som man trykker på for at optage, og det er stort set det. Så kan du skifte format på det og sådan nogle ting. Det optager 720p. Men i modsætning til dit kamera, så optager det faktisk 60 billeder i sekundet. Og det gør, at videoen er sådan helt flydende og meget, meget lækker. Det ser vildt fedt ud, når man ser det. Men der skal altså være blus på lampen, hvis du er indenfor, øh, eller det er aften, eller altså sådan indørs, så er der simpelthen ikke lys nok, og så bliver det noget grynet stas. Og det har stadigvæk de der issues med lyden, at det måske heller ikke er helt altså, optimalt. Det er jo tv produktion Nej, det er det ikke. Man kan sige, at indbyggede mikrofoner bliver aldrig mm -hmm. til, til rigtig tv-produktion, men, men øh, lydformatet på den her er langt, langt, langt bedre end på det der kompakte øh, Panasonic-kamera, som du sidder med her. Mm. Det andet, du har, det ligner en mere klassisk camcorder med lille håndram og en skærm, der kan foldes ud og en ordentlig stor linse osv. Ja. Men det koster også 3-4 gange så meget som, som det lille, kompakte ja, altså, videokamera. Kodak-kameraet her, det koster knap 1.200 på nettet. Øhm, og det her, det koster lige under 5.000 på nettet. Men det her, det er til gengæld også det, er et Canon, og det hedder, lad mig prøve at se, HF200, og det er absolut toppen af poppen inden for øh, konsum-HD. Ja, er... Hvad er det, det kan mere, hvis man nu bare sidder derude og måske ikke ved så meget om det, så tænker man, om HD er vil HD, hvad er det, det der kan i forhold til det andet? Det, som det her kan, det filmer i, øh, i et lidt anderledes HD-format, hvor Kodak filmer i 720p, så filmer det her i 1080i eller 1080p. Men hvis det skal være progressivt, så filmer det kun 25 billeder i sekundet. Og det giver, man kan sige, det giver et meget filmisk look, men til hjemmevideo er det ikke specielt velegnet. Der er 1080 i virkeligheden bedre, fordi du får det der mere sådan bløde look i din video. Men derudover så er billedkvaliteten fuldkommen vanvittig. Når du optager nogle ting i dagslys med det her, så tror du simpelthen, det er løgn. Altså at sætte det til en flaske Det ser så godt ud, at det næsten er til at tude over bitraten er 25 megabit, det er også ret højt. Og så endelig så har det alt, hvad du overhovedet skal bruge af manuelle funktioner og manuelle muligheder. Du kan øh, sætte ekstern mikrofon til, du kan selv styre alting med eksponering og sådan nogle ting, og det er øh, brugerfladen med nye er skruet vanvittigt godt sammen. Det er et super fed kamera. Der. Men så har man øh, enten på et lille stillkamera med, med HD-video på et kompakt, som det du sidder med, eller som den store, dyre limousinemodel, øh, optaget sin video i, i, i 720 p eller 1080i eller 1080p eller hvad det nu måtte ja. være, og så vil man jo gerne vise det et sted. Øh, hvad gør man så, og hvad skal man være opmærksom på, som lidt så, kort her til sidst? Så tager man sig et ø, dybt åndedrag og ø, slår, slår hul på sparegrisen, for du skal bruge en ret kraftig computer for at redigere det her. Det er en ting. Derudover så er selvom det her som, som Canon, det videoformat, som det filmer, det hedder AVCHD, og det er en standard, som alle har tilsluttet sig, det er en lillebror til uh, Blu-ray-formatet. Selvom det er en standard, så er det deprimerende så ringe udbud af software er. Altså den software, som du skal bruge, hvis du vil importere og klippe det her. Øhm... Ja, men man kan jo også bare i store gåshøjen vise det på sit fjernsyn, og det er det vel øh, nemt og godt nok til. Det må man sige, altså der, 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 er nogle, der er nogle helt simple redigeringsfunktioner i det her Canon kamera, men det har også HDMI-udgang, så du kan sætte det til fjernsynet, og når du ser din optagelse, så bliver du simpelthen siddet og måbe, det ser fuldstændig vanvittigt fedt ud. Så det bliver måske øh, sommerens store hit, det bliver hjemmevideoer fra stranden i fuld fed HD. Ja, de rige har mange glæder, ikke? Sådan er det. Ultra kort, Nikolaj, her til sidst. Næste uge, Soran Ding på DR2, hvad skal det handle om? Jamen, det skal handle om de her videokameraer. Jeg anmelder øh, de her to, som begge to kan optage i HD, men altså forskellige formater, og så har jeg sådan en vandtæt videokamera med på sidelinjen. Og derudover, så kommer der en guide, som jeg vil opfordre alle til at se, øh, og det handler om at få noget bedre hjemmevideo. Altså simpelthen et par enkle tips til, hvordan du får noget, noget bedre med at se, hvad det hjemmevideo. Nikolajs TV-skole i næste uge. Simpelthen. Soran Ding, tak fordi du kom. Selv tak.